Vi er på Potsdam-konferencen 17. juli 1945, og de tre ledere, Stalin, Churchill og Truman, er lige mødt på Cecilienhof-slottet i Tyskland. Stemningen er meget anspændt. Slottet i Tyskland. De tre ledere sidder i loungen, og et heftig diskussion omkring emnet krigsskadeerstatning er ved at udvikle sig. Stalin, det går jo ikke. Du kan ikke få så meget krigserstatning. Stalin, det går ikke. Du kræver for meget. Stalin for helvede. Du kan ikke gå og blive ved at udsulte tyskerne. De skal have råd til at genopbygge. For helvede. Josef, for helvede. Nej, Stalin. Efter 2. verdenskrig blev mange nazister taget til fange af de vestlige magter. De tre statsledere var meget uenige om, hvad deres skæbne skulle være. Dette blev diskuteret heftigt på Potsdam-konferencen. Josef, altså. Nazisterne skal jo have en rettergang, ligesom alle andre. Ja, Stalin, du skulle flinke og film. På det punkt er jeg jo meget uenig, altså. Vi kan jo ikke bare dræbe nazisterne, altså. Det er jo mennesker. Det er trods alt mennesker, altså. Vi er ikke enige, Stalin. Vi er ikke enige, Stalin. Det er vi altså ikke. Det er vi altså ikke. Den er god, altså. Tosset. Det er din egen skyld, Stalin. Så er det ud med den. Bare roligt. Vi kan være ligeglade med deres holdninger. Vi har 2 bud. Ja, vi har 2 bud. Sådan. 5 fede på den. 5 fede på den. Midt under Potsdam-konferencen tabte Winston Churchill valget i hjemlandet England, og må derfor forlade til fordel for Clement Attlee. Goddammit, mate! Jeg tager valget. Det var så hyggeligt den gang. Ses du. Hvad så, Truman? Clement Attlee? Godt til dig. Hvad så? Skal vi lige åbne ham der, Josef? Det er en meget kritisk situation, vi sidder i. Efter lang tid med forhandlinger, der var fastlåst, og diskussioner, der trak i langdrag, er de tre statsledere endelig blevet enige om at gå på kompromis og få noget godt ud af situationen. Skal nok gå til enighed. Ja. Og så Stalin, lad os sætte os ned her. Prøv at Stalin. Lad os så blive enige. Efter lang tids forhandlinger på konferencen blev det i slutningen muligt at få noget igennem med de tre statsledere. Især omkring opdelingen af Tyskland blev der gjort store fremskridt. Von Russia, der Polska i Deutschland. Ja, det lyder sgu meget godt, Stalin. Du har sgu fat i noget der. Vi deler sgu op i 3, så får hvad? Jeg kommer til at love Frankrigs præsident en del af Tyskland i en brænder her i sidste søndag, da vi går på jagt. Så lad os sige 4. Ja, så deler vi bare op 4, så får de der hernede omkring Frankrig. Ja, lad os bare få det. Altså, det er ikke så godt et sted alligevel. Det får vi sgu bare lidt med. Okay. Deutschland. Du ved godt, hvad der hører med til det, Stalin, når du får det her område, ikke? Det er meningen, at det skal under politisk administration og beskyttelse. Er det... Altså, hver land har deres bestemmer over deres egen del, okay? Ja, så er det, Stalin. Yes. Yep! Så, tak. Og for denne gang, Josef. I run